Hej og velkommen til TV Special Giftmor gør det selv. Giftmor gør det selv. Yeah! Dagens gift er stryknin. Den er ikke helt tilfældig valgt, det er nemlig en af mine favoritgifte. I daglig tale kalder vi den rottegift, på gaden kaldes den cookie dough og japansk coke. I dag holder vi os til navnet stryknin. Stryknin bruges typisk til jagt. Det kommer fra et giftigt nøddetræ, der hedder Strychus nux vemomica. Det blev første gang udvundet i 1818 af 2 franske kemikere, men først i 1947 blev det kortlagt, for strukturen er meget kompleks. Hvis du effektivt skal slå ind ihjel med stryknin, skal du være opmærksom på, at det ikke kan blandes med vand. Den dødelige dosis er 1-2 mg, så det vil sige, for en person på 70 kg skal du have 70-80 mg. Dog så skal du være opmærksom på, at det kun er for de 50%, der indtager det, så du skal nok tage dosen lidt højere op. Det virker bedre i min erfaring. Til omkring 100-200, 100-120 virker som en god dosis. Jeg blander nu op med margarine, og så bager vi en kage, og så ser vi, hvad der sker. Får nu kagen i ovnen. Bing! Så er kagen færdig. Nu vil jeg bede min gode ven Mathias om at komme og smage den. Mathias? Ja? Jeg har bagt en kage til dig. Det er fantastisk. Ja. Det er lige, hvad jeg har brug for. Jeg synes, du skal smage den. Jamen, det er jeg. En lækker kage. Den er god. Mathias vil nu opleve, at hans sansindtryk og opfattelsesevne bliver forstærket. Han vil generelt få lidt kvalme og føle lidt ubehag. Og det vil så udvikle sig til stærkere kramper. Og han vil få de her spirtbevægelser, som en forgiftet person af stryknin tit får. Det er ret typisk. Men vi har snydt lidt, fordi det tager først en time for Mathias at dø, så vi har allerede en anden liv her. Vi dræbte Tobias for et timer siden. Og han har stadig de her krampebevægelser i musklerne, og man kan se, hvordan hans rygsøjle er båret bagover, som lukker hans luftveje. Ellers bliver han eventuelt dø af hjertestop. Og stryknin er et rigtig smertefuldt stof, da vi kommer hurtigt i kontakt med rygsøjlens nerver. Og når man handler med stryknin, burde man ikke hverken røre det, indånde det eller spise det på nogen som helst måder. Det er dødeligt og burde bevares utilgængeligt for børn under lås. Don't do drugs, kids.